Det kan man jo heller ikke andet, det er jo i godt humør, ikke? Får vi en chance for at se dem i trav, ja, så opnår vi jo at komme hele vejen rundt. En svær disciplin er det. Det kræver disciplinerede ponyer og mange træningstimer. Og det kan jeg jo så lige tilføje her, for den cadeau skal de jo have med udstillerne og samlingerne. De giver også nogle enestående øjeblikke. Det er et stort og uforglemmeligt øjeblik på dyreskuerne, når samlingerne kommer frem. Og jeg vil bare gerne slutte af med at sige tak til
til Inge Olsen her og de øvrige udstillere af samlingerne for at I har givet os en rigtig, rigtig god afslutning på fremstillingen af hester og ponyer her på Roskilde Dyrskue. Og så skal jeg slutte af med at sige tak og tillykke med de 23 point til Inge Folberg Olsen. Tak, hjertelig tillykke. Flot fremvisning her af New Force ponyerne, som også fremstår i en fremragende ensartethed. Det var de udstillede samlinger på Roskilde Dyrskue, og vi fortsætter her klokken 15, altså klokken 3, og det er med uddeling af æresbevisninger til hesteudstillingerne, altså uddeling af ærespræmier. Og der kan jeg jo kun opfordre til, at man benytter sig af muligheden for at se ved toppen af kransekagen og blomsten af hesteudstillingen i form af de absolut bedste dyr, fløjdyrene og de højst præmierede fra de enkelte arvetrækninger kommer herind og modtager en ærespræmie, de er indstillet til af dommerne, og som de er udpeget til at modtage af dyrskuet. Så klokken 15 på gensyn, 98 praktiske dyr på tværs af racer, samt materiale for vindere og vindere af konkurrencerne. Jamen, de kan da godt lide det.